Hej sammen. Nu skal jeg sige hej til kameraet og andre folk. Sådan der. Okay. Jeg skal og Anne-Sophie overtage. Det er bare lige hertil. Til at lave en blog. Og det er lidt svært, når det er, at hun ikke tror, at nogen har set den og sådan noget. Så I skal blive overbevist hende og mig. Om at I godt vil se det. Og det eneste I skal, det er at subscribe den her video. Og når der er vi når over 100. Og det er pænt mange, ikke? Så der er vi når over 100. 101. Så vil vi lave en blog. Så det skal I. Og I skal lige meget om I gider have det eller ej. I skal bare gøre det, fordi at det er sjovt at lave. Hej. Jo, siger hej.